Why are you cursing? Can't we? I'm watching learn, my friend. Fuck that. Are you enjoying this? Yes. You see, now you got a new beat because the cowboy is fine for you. Great for you. But jeg kan ikke huske den. Jeg har ikke lyst til at tage med op. Jeg ved sgu ikke lige. De kaster med. Okay. Hvad er det, du laver, mand? Sikke en far, han er på 40 stykker til ham i nummer 8. Skal vi lige give ham en hånd? Det bliver en lille hånd. Lige meget hvad jeg gjorde, så kunne jeg overhovedet ikke få den drejet rundt, ikke? Jeg havde også for travlt med at tælle dine, ikke? Og jeg sad bare. Drenge og piger. Det eneste, jeg sådan virkelig kan over... jeg prøver lige igen. Drenge og piger. Det eneste, jeg sådan lige kan klare, det er altså den her. Er I friske? Ja. Jeg ved godt, det er larven, men... Det hedder Dragen. Jeg ved godt, det er Dragen, men det er altså det eneste, jeg kan. Så er det godt, please, at den her tur med mig. Okay, tak. Det kan turen med Dragen. Er I klar? Ja! Yeah! Er I klar? Ja! Yeah! Yeah! Ja, tak! Hvem er så? Til friheden. Hvad er det her for en fucking trap? Du går først, Jacob. Ja, jeg skulle også der. Hvorfor må jeg grine, når jeg er færdig for helvede? Wow! Shit! Jeg bliver næsten overhældet børn, mand. Wow! Shit! Oh my god! Og kæft, man, han har skrevet sammen der. Hvor fanden er du af, gamle? That face, though. Hvorfor er det mig, der skal lave alt det for? Prøv at høre her, min skat. Jeg har haft en rigtig, rigtig hård dag i dag. Forresten, så prøv lige at nyde, ikke? Og Kasper ikke er her. Er der ikke bare dejligt stille for en gang skyld? Prøv lige at se alt det røg, mand. Der skal være en eller anden, der ryger den fede derovre. Christian, der er børn til stede. Prøv at høre. Alle børn ved, hvad den fede det er. Det er slet ikke sådan slemt, det her, har jeg hørt. Prøv at med. Du må gerne ind og teste det først. Jamen. Nej, jeg går ikke ind. Kom, prøv at se. Men der er godt nok langt ned. Hold nu op med at være så tøset. Prøv her, mus. Chancen for, at vi falder her, og den er altså rigtig, rigtig stor. Ved du, hvad der er større? Nej. Chancen for, at jeg går fra dig snart. Oh, you're filming. Hej. Oh my god. Jeg vil have en refill. Kan du give mig en refill? Fuck you. Nå, Emma. Stadig sulten. Du vidste godt, hvad jeg ville sige. Det var alt denne skæst, drenge og Per. Jeg håber virkelig, den gav et godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen fra IG5 i sociale medier. Der vil også være et link til Jakob, som har hjulpet med at filme videoen. Og stort tak til Kasper, som også har været med i sketsen. Vi ses igen næste onsdag. Og så skal jeg selvfølgelig også lige sige stort tak til Friheden, som har givet mig all inclusive til at kunne filme den her sketch. Tusind tak for denne gang. Vi ses.